Hej, mit navn det er Anne Herdorf, og i år der har jeg fået den store ære og fornøjelse at få lov til at være med her i Rottefælderevyen. Det er første gang, jeg skal spille her, men jeg kender revyen rigtig godt, fordi jeg har et lille familiemedlem, min eksmand Jens Krøyer, han har været kapelmester her i mange år, så jeg er kommet her med ungerne før i tiden. Men det at være og spille i huset, det synes jeg er fantastisk. Har meget, meget smukt. Svendborg er en fantastisk by. I år er det 30 år siden, jeg var med i Grand Prix i 1987, så det er 30 års jubilæum, så der kommer lidt musik i revyen i år. Og i år bliver jeg faktisk også 50 her til sommer, i juli måned. Så der kommer også lidt om refleksioner og det at blive rigtig voksen. Og se tilbage på sit liv og det, der har været, men også det, der kommer. Og så er jeg jo sammen med nogle skønne musikalske kolleger, så der er masser af musik. Men der bliver faktisk også meget satire og meget... Det er sjovt. Det er en sjov revy. Så man kommer til at slå sig på lårene.